Jeg bliver nødt til at starte med at sige, at vi har ikke sådan en standardprofil. Uanset alder, holdning og køn, hvad du har af baggrund, hvis du har lysten og glimtet i øjnene til at kan lide at have med mennesker at gøre, kan lide at gå efter den næste krone, kan lide at lave løsninger for kunder, jamen, så er det i sig selv ansøgning. Velkommen til Excel Byg. Jeg hedder Mette og Jul Brund og er ansat i HR og uddannelsesafdelingen og har ansvaret for eleverne. Jamen, når man er elev i Excel Byg, jamen, så er du jo under uddannelse. Og det vil sige, at du har 2 år, hvor du skal lære at lave det praktiske. Du skal lære at være sælger, du skal lære at blive en dygtig sælger. Enten til privatkunden, hvis du læser detail, eller over for de professionelle, hvis du læser handelselev. Det er i hvert fald en ting, vi går rigtig, rigtig meget op i. Det er det her med, at du får en vanvittig god uddannelse. Jamen så går det nu ud på at lære at sælge. Den går ud på at lære at tjene penge, fordi det er jo bund og grund det, uddannelsen er. Vi er sikre på, at vi både lærer dig en masse produkter, vi lærer dig en masse omkring salg og noget om økonomi, vi lærer dig markedsføring, indkøb, kommunikation. Der er masser at lære på de her 2 år. Jamen, det er den aller bedste ansøgning, det er, at du tør det, du kan det, du vil det. Og hvis vi skal køre den sådan helt den formelle vej, jamen, så lav en ansøgning, som er skrevet til mig. Det vil sige, du skal gerne have været ude og kigge i en Excel Byg. Du skal måske vide, hvad det vil sige at være kundeservice. Det vil sige, når du skriver ansøgningen til mig, jamen, så skriver du den, så du ved, jamen, jeg vil gerne sælge de her produkter, det er det her, jeg godt kunne tænke mig. Hvad for nogle fag i skolen har været fantastiske? Og vi kan godt sige, at vi lægger vægt på, om du kan lidt tal, og du kan lidt dansk. Samtidig lægger vi også vægt på, jamen, har du måske prøvet at være ude og arbejde før? Har du haft et fritidsjob? Jamen, så kan vi også godt lide det, fordi så ved vi, du kan noget med kunder. Vi ved, du er vant til at kan smile, du er vant til at skal klare svære situationer. Det kan også være, at du har været træner. Du har været frivillig i skakklubben. Du har været indsamler til noget nødhjælp. Så skriv det endelig til os. I skal bare også være bevidste om, for mig der er en CV, en ansøgning, de får omkring mellem 20 og 30 sekunder. Så den skal sidde i skabet. Den skal være kigget igennem for fejl. Billedet skal, jeg lyder gammel, men billedet skal være i orden. Altså, I skal lige huske på, at Facebook-billeder, det er bare ikke altid det, jeg har lyst til at tænke i forhold til kunderne. Husk, at I ikke selv bygge, I søger ved. Hvis I har en grad af ordblindhed, jamen, skriv det. Altså, vi har de hjælpeting, der skal til, og man kan være en fantastisk dygtig sælger, selvom man har en grad af ordblindhed. Det er jo en praktisk uddannelse, hvor teori ikke fylder ret meget. Så det er ikke nogen forhindring heller. Jamen, at være pige i Excel Byg, jeg forstår næsten ikke engang spørgsmålet. Det har intet med, hvad køn man er. Vi har både handelselever, vi har detaljelever, som er piger, så I skal simpelthen, uanset alder, køn, så stop jer selv i at tænke, at dem sådan nogen vil de nok ikke have. Så har I bare en lille bitte gnist af, hvad det er at have lyst til at have med kunder at gøre hver dag. Åh, så sygt, altså.